Der har jo lige været landsdækkende demonstration. Ja. Mm-hmm. Kan du fortælle lidt mere om de her normeringer? Hvorfor de er så vigtige? Det kan jeg godt. Mm. Normeringer er super vigtige, fordi det giver et billede af, og kun et billede af, hvor mange voksne, hvor mange professionelle voksne, der er omkring børnene. Mm. Og det er jo sådan, jeg kan give det billede, som hedder, når vi sidder og spiser frokost i børnehaven. Mm. Så typisk så er vi tre personaler til frokost. Mm. Så deler vi børnene op i tre grupper og sidder ved tre bord. Mm. Og så, det vil jo så sige, at vi er 20 børn på stuen, divideret med tre. Mm. Det er sådan 6-7 stykker. Mm. Det kan vi godt regne ud. Mm. Og det er en fin gruppe størrelse at sidde og spise sammen med. Mm. Det kan man sagtens, så kan man nå hele vejen rundt. Mm. Man kan tale om, hvis der lige har været weekend, hvad vi så har lavet, eller hvad vi lige lavede om formiddagen, eller hvad skal du ud og lege, eller hvad er du med i din madpakke. Mm. Det er faktisk en dannende situation, når man sidder der og spiser. Mm. Normeringerne betyder så, at hvis der er en af mine kollegaer, der er syg, så er vi kun to voksne til det samme antal børn. Mm. Så skal vi vælge enten at bevare de tre borde, og så er der et af bordene, som sidder uden voksne, eller vi laver to borde med 10 hver. Mm. Det er rigtig svært at nå rundt om 10 børn på en gang. Mm. Normeringerne betyder også, at typisk at dem, der har åbnet institutionen, de går hjem der omkring kl. 12, halv 1 måske. Og så er vi færre voksne igen. Mm. Det er også der, vi skal afvikle vores pauser, for det har vi også brug for. Mm. Vi er på hele dagen. Mm. Så lige pludselig har vi rigtig få til rigtig mange børn. Mm. Og det er også der, vi typisk går på legepladsen, fordi så er det nemmere at have overblikket. Og der bliver vi forvandlet til nogle rigtig godt betalte gårdvagter. Mm. Fordi der handler det om overblik over børnegruppen. Mm. Der er ikke nogen, der skal slå. Eller de skal helst løse nogle konflikter. Mm. Men vi kan ikke sætte os ned, selvom vi godt ved det. Mm. Og sørge for nærværet sammen med børnene, eller hjælpe børnene i lejen. Og normeringer betyder i virkeligheden, at vi ikke er i stand til at yde det, som vi godt ved, børnene har brug for. Mm. Nu vil jeg slet ikke engang komme ind på alle de der børn med særlige behov, fordi det er en helt anden problematik, som kræver noget helt andet. Det her er ikke kun grundnormeringer, det handler ikke om særlige behov.